Velkommen til Dortes julestue. Det er i dag, vi skal tage fat om den her med, hvis du har brudt med enten din familie eller en kæreste. Og nu kommer december måned her som det her forstørrelsesglas af alt det, man mangler. Så der er nogle ting, du kan gøre for at gøre den her jul lettere for dig. Og jeg kan huske den første jul, efter jeg havde brudt, hvor jeg synes, den var hård at komme igennem. Jeg skulle hele tiden bringe mig selv tilbage til nuet, for jeg blev ved med, at mine tanker de tog mig tilbage til alt det, der var godt. Og det kan være sådan en fælde, og det kan være så svært ikke at lige sende en sms eller noget. Men hold fokus, bring dig tilbage til nuet. Hvad er for eksempel 3 ting, du har fået mere af, siden at du brød med vedkommende. Fokus på det gode, du har fået ud af det her. Sæt en ramme for, hvad det er, du gerne vil her. Lav nogle gode aftaler igennem december måned, så du har noget at se frem til. Find et menneske, en veninde, som kan lytte, som du har at lytte til. Ellers er det jo også mit job, og det er jo hjertelig velkommen til at booke en tid. Det er du mere end velkommen til. Jeg kender det i hvert fald så godt, den her følelse af tomhed, der kan være. Selvom du måske en dag har mennesker omkring dig, så kan den der følelse af tomhed altså komme her og banke på. Måske lave en aftale med dig selv, at du mellem jul og nytår dedikerer en dag til dig, hvor du holder selvforkælelsesdag. Og det kan være, at du sætter dig med mit nytårshæfte og reflekterer ind i de spørgsmål, der er der, og lytter til lydfilen. Gør det til en god stund for dig. Få lavet de her aftaler med dig selv, og også gerne en plan for, hvordan du kan holde dem. Fordi det er rigtig, rigtig godt. Vi kan sagtens sige, jeg vil ikke det her. Nej, men når de gamle følelser kommer og banker på, specielt her i december, så kan det være virkelig, virkelig svært ikke at komme til at gribe i det her. Det er lidt et afhængighedsmønster. Og så have en plan for, jamen, hvad gør jeg, når jeg lige ved at sende den her sms? Så sender jeg den til min veninde i stedet for. Og så ved hun skal være der, eller du sender den til mig, hvis du ikke lige har en veninde, og så skal jeg nok være der. Men prøv at lave sådan nogle planer for, hvad er det, du kan gøre for at gøre den her december, årets sidste måned, god for dig. Så jeg håber, at du kommer bedre igennem det, end jeg gjorde, da jeg husker tilbage. Fordi det er tomt, det føles ensomt, selvom familien prøver at gøre det bedste, de kan, eller min familie gjorde i hvert fald alt, hvad de kunne for at løfte mig, og det var da virkelig, virkelig også rart, at de var der. Men jeg skulle måske have taget noget mere professionel hjælp, kan jeg se i dag, fordi det var virkelig svært at være i. Men jeg kom igennem det, og jeg kan også godt dele min nytårs oplevelse med dig senere her mellem jul og nytår. Jeg håber, at du har lyst til at både at dele dine tanker omkring det her, eller hvis du har nogle ting, du allerede nu ved, at du vil gøre, så del dem i kommentarerne hernede under. Det skaber altså et fællesskab, og det skaber også en følelse af ikke at være helt alene, når det er sådan, at man kan række ud og blive spejlet i, hvad gør andre. Det er så vigtigt. Så tak fordi du har set med her, og jeg håber, du har lyst til at dele, og jeg håber, du får en rigtig, rigtig dejlig december.